Hej, jeg hedder Andreas, jeg er sygeplejerske hos Coloplast Danmark. I dag vil jeg vise dig, hvordan du kan anvende Brava elastiske kantsikringer. Kantsikringer er lavet til at sikre kanten på klæberen og kan give en længere bæretid til din klæber. De kan for eksempel bruges, hvis du har en fold, når du dyrker motion, eller hvis du har behov for en større klæbeflade. Vær opmærksom på, at kantsikringer ikke kan løse lækageproblemer, som opstår rundt om stomien. Når du skal påsætte kantsikringen, fjerner du først det ene stykke dækpapir, så placerer du kantsikringen, hvor det ønskes på klæberen. Og samtidig med, at du fjerner det andet stykke dækpapir, stryger du kantsikringen fast i kanten af klæberen. Det er vigtigt ikke at trække i kantsikringen under påsætning. Hvis der er behov for det, kan du også påsætte en kantsikring på den anden side af klæberen. Brava elastiske kantsikringer findes i 4 forskellige former, så der er en form til alle slags klæber og behov. Hvis du er i tvivl om, hvilken form der passer bedst til dig, så tal med din sygeplejerske. Tak fordi du så med.